Hej alle sammen, velkommen tilbage til den her video. I dag så har jeg en æresgæst med, og hvad hedder du? Celine. Hvad er du min? Lille søster. Ja. Og hun er så, vi skal lave 3 challenges. Og så, ja. Men siden hun har forberedt en ting med en af challengesene, noget vi skal på. Jeg henter det lige. Nej, vi skal derud. Så vi skal ud på vores trampolin. Så, ja. Der er ret så sol i lyset. Undskyld lyset, men nu til det. Og så har vi lige lavet sådan en her tær, hvor den kan stå på. Så jeg håber, I kan se noget. Kan I se den? Vi har fået papirklæder med. Men ja, den første challenge, det er... Ej, det er den her. Det går med. Den første. Så hej til at komme tilbage. Hej, velkommen tilbage. Vi har sådan noget kaj. Vi kunne ikke rigtig finde noget kaneltak. Vi bruger bare kaj. Ikke så meget. Og jeg tror, det kommer til at smage ret godt. Vi har taget så meget her på. Der gør sådan her. Så er du klar til at spise? Ja. 3, 2, 1. Au. I må undskylde det. Er det ikke Tiki, der bare den pakke? Det ser da ud som om. Vi skal videre til næste challenge. Når det er en lille til den der Vi skal videre til næste challenge, og det må vi ikke undskylde det. Det smager virkelig svag. Hvad er den næste challenge? Det er den, du har forberedt. Jeg vil gerne hurtigt igennem den her video. Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det? Du kan ikke se det. Okay, jeg skal have jakkesæt på. Den er stor. Og jeg vil ikke noget mellem mine fortænder. Hvad skal jeg nu? Ja, bare vent. Hvad skal jeg her? Du skal lige hente noget. Ja. Skal jeg stille mig i det her? Eller skal jeg stille mig i det her? Ej, jeg gider så ikke have den her på. Så, nu så jeg den lidt fint på. Så ja. Rigtig sjovt. Jeg gider nok finde på tilbage. Altså helt ærligt. Jeg nok finde på tilbage. Tak for den her video. Vi ses i næste video. Like og subscribe og abonner. Så ses vi i den næste video. Hej.